For 2 år siden døde min mor, hvilket mindede mig om, at livet det er kort, og vi skal få det bedste ud af det, mens vi er her. Og jeg var nødt til at tage en beslutning om, hvad jeg skulle gøre i mit liv. Jeg valgte at gå efter mine drømme, og jeg valgte at blive glad. Du har også et valg. Mit mål, det er at være med til at gøre dig glad. Derfor er jeg personlig træner og holdinstruktør her i SATS. Så jeg kan hjælpe dig med at gøre dig glad. Dag efter dag, uge efter uge og år efter år.